Sidste på det her ark, det er jo en hyldest til kærligheden af Jens Rosendal. En sang, jeg har været med til at synge utallige gange som efterskolelærer. Det er en rigtig højskolesang. Og vi tager den bare, ikke? Du kom med det, der var dig, og sprængte hver en spærret vej, og hvilket forbinde det. Din håndvalgte stærkt og klar, og vildt og fyldt med tøbt svar, og alting råbte lev det. Jeg står ned og købte øl, jeg vinters gamle stige føl frod på grønne enge, og du blev varm og lys og fuld, og håret er det guld og guld, som solen skjult for længe, og blomster ved sig og så, at nu blev himlen stor og blå, og stunden født til glæde. Din næve var så varm og god, og du var smuk og fuld af mod, så smuk jeg måtte være. Hvor herre sættet ind til fest, der sad i hver benådet gæst, i kærlighedens sale, med øjne åbne og blå. De bare så og så og så, og slugte livets tale. At livet det er livet her, på trods af til og sort desvær, på trods af det der smerter, og kærligheden er blevet. Og hvad hele verden siger, så har den vores hjerter. Det var foreløbig første afdeling med duoen Pia og Per. Sten Hartmann på mandolin og slagtøj. Erik Søndergaard på bas.